Hej, i dag vil jeg snakke om visførelse fra andengradsligning. Her har vi sådan en lille faktboks her. Her er udgangspunktet af andengradsligning. Ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og så det her, det skal vise, om man rigtig det er sådan her, at hvis d er et nævntal, så er der ingen løsninger. Og hvis d er lige med 0, så skal der være en løsning, og her er løsningsformen. Og hvis det er et positivt tal, så skal der være 2 løsninger, og her er løsningsformen. Og det er så de ting her, vi tjekker, om er rigtige. Og det står på diskriminanten. Vi starter altså udgangspunkt i vores ligning her, altså vores form for andengradsligning, kan man sige. Ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Vi antager, at a er lige med 0, så derfor må vi gange ind med 4a begge sider. Så bliver stået 4a ax i anden, skal vi lave parentes her, plus bx plus c er lige med 0 gange 4a. Og 0 gange med tal giver uanset hvad 0. Så derfor skriver vi bare 0 her. Og nu skal vi så gange ind i parentesen, gange 4a ind i hvert led. Og det kan vi altså bare her. 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus 4a c. Og det er lige med 0. Det vi så gør nu, er at vi plusser b i anden ind på begge sider af lighedstegnet. Så det bliver at stå 4a i anden, x i anden plus 4a bx plus 4a c plus b i anden er lige med 0 plus b i anden. Og 0 plus noget giver noget, altså 0 plus b i anden giver b i anden. Og det vi skal gøre nu, det er at minusum med 4ac på begge sider. Så der skal stå 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus 4ac plus b i anden minus med 4ac er lige med b i anden minus 4ac. Og herover der reducerer vi så vores højre side til det vi kalder d. D er lige med b i anden minus 4ac. Det er d lige med. Og så reducerer vi så vores venstre side herover. Og vi kan bare starte med at sige plus 4ac går ud med minus 4ac. Det går lige med 0 jo. Op med 0. Og så kan vi så reducere det her yderligere. Det kan reduceres til 2ax plus b i anden. Det er så smart at gøre nu, det er altså at tjekke efter, om ens reducering passer. Fordi hvis vi bruger den reducering til at tjekke, om de løsninger her de er korrekte. Så det er altid en god idé lige at tjekke efter. Så det vil vi selvfølgelig lige gøre. 2ax plus b i anden. Ja, så vi prøver at tjekke efter. Vi prøver at forstørre vores reducering igen. 2ax i anden plus b i anden plus 2. Et dobbelt produkt. 2 gange 2ax gange med b. Og hvis vi ganger det ud yderligere, gange i parentesen, så giver det 4a i anden, x i anden, plus b i anden, plus 4ax b. Og så er det bare, at vi tjekker efter. 4a i anden, x i anden, står også der. B i anden, står så også her. Og 4abx og 4axb. Det er lige meget om der står 4abx, altså 4axb. Lige meget hvilket rækkefølge på gange lige. Det giver det samme. Så jo, det er rigtigt nok. Vores reducering er så fint. Nu skal vi så bruge den her reducering, vores ligning her, til at vise, om det er rigtigt, det er usandt her. Hvis det er et negativt tal,
et negativt tal, så skulle det give ingen løsning, siger det. Og hvis d er lige med 0, så vil det give en løsning, og hvis d er et positivt tal, så skal det være 2 løsninger. Det er så det, vi lige prøver at tjekke nu. Og hvis jeg udgangspunkt i vores formel vi havde før, 2ax plus b, som står her. I anden skulle vi lige med d. Og det vi gør her, vi kigger godt på det. Vi har en x-værdi som gange med 2a plus en b, og så opløfter i anden til at give et negativt tal, altså d. Hvis vi siger, at x-værdien fra parentesen til at give et negativt tal, altså et minustal, et minus opløfter i anden, minus gange minus, giver plus. Så den mulighed fungerer ikke. Hvis x får parentesen til at give 0, så fungerer det heller ikke, fordi 0 gange med et andet tal giver også 0. Altså 0 opløftet anden giver stadig 0. Så det fungerer heller ikke. Så hvis vi siger, at x får parentesen til at give plus, plus gange med plus, giver endnu med plus, så det fungerer heller ikke. Så det er ret nok, der er ingen løsning her. Ingen løsning, hvis d er negativt tal. Så prøv at tjekke, hvis d er 0. Så i udgangspunkt, den er ligningen igen, og skal lige med d, og d er så 0 denne gang. Vi skal have parentesen til at give 0, fordi 0 opløftet anden giver stadig 0. Så kommer til at stå 2ax plus b lige med d. Vi fjerner simpelthen bare parentesen, når det anden tegnes. Det er lige ikke bruge noget i denne situation. Og så siger vi, at x er 0. Så derfor vil vi gerne have b op på den anden side, og 2a op på den anden side. Og det gør vi ved at først minus b og dividere med 2a. Og grunden til, at man ikke minuser med 2a, det er fordi så 2 gange a, der findes en dividere. Så kan vi stå x er lige med minus b divideret med 2a. Og det betyder så, at der er en løsning, hvis det er lige med 0. Og det er det løsningsformel til at løse den. Og det er så også det, vi har stået herovre. Så det har vi så vist, at det er rigtigt nok. Og så hvis det er et positivt tal, så skulle det være 2 løsninger. Og det lige får til efter. Ja, er lige med det. Det vi gør. Så før ville vi gerne have fjernet vores parentes og i anden tegnes og pludselig anden. Og det gør vi ved at sætte grafer inden for begge sider. Og man kan stå 2ax plus b er lige med plus minus kvadratbrød d. Og grunden til at stå plus minus, det er, at det kan både være plus og det kan både være minus. Her siger der stå plus minus. Og endnu en gang, så vil vi gerne have vores 2a væk og vores b væk. Vi gør det samme før. Minus om b, divideret med 2a, så man kan stå x er lige med minus b plus minus kvadratbrød d divideret 2a. Det er vores løsningsformel, og det betyder, at der er 2 løsninger, hvis det er positivt tal. Og herover stemmer overens. Herover, jeg skal stå 2a her, det skal jeg se. 2a. Det er en rigtig løsning formel, og der er også 2 løsninger. Så vi har nu bevist, at det der står her, det er rigtigt.